At økonomisk vækst er vigtigt er et faktum, fordi vækst skaber velstand. I lange tider har dansk økonomi på mange måder været ramt af stagnation, men dette synes at tø op. Væksten er altså småt begyndt at stige igen, og forbrugertilliden ses en positiv fremgang. Men hvad betyder dette så for dansk økonomi? Er økonomien virkelig så positiv, som prognoserne siger, og hvordan skal den fremover håndteres? Derudfra har jeg lavet en redegørende problemstilling, som lyder på, hvordan ser dansk økonomi ud på nuværende tidspunkt. Men først og fremmest er det relevant at definere, hvorfor et økonomisk vækst er vigtig. Vækst bestemmer velstand, som jeg også sagde før, og dette gælder både service og offentlige ydelser, som betales af statskassen. Der skal altså økonomisk vækst til for at forbedre og forøge offentlige ydelser og service. På baggrund af bilagene kan vi til dels definere Danmarks nuværende økonomiske situation. I bilag 4 gives en række grunde til, at dansk økonomi er i fremgang. Særligt kan vi gribe fat i forbrugertilliden, hvor der i bilag 1 er en kurve over forbrugertillidsindikatoren. I denne ses en positiv fremgang over det seneste stykke tid. Den dykker dog lidt til sidst. Derfor kan man sige, at forbrugertilliden set et bredt perspektiv er steget, men på nuværende tidspunkt faktisk dykker. Under den stigende beskæftigelse kan vi se på virksomhederne, under den stigende beskæftigelse kan vi se på virksomhederne og hvad den stigende beskæftigelse gør. Fordi en virksomhed kan der opstå et problem, som er kaldet for flaskehalsproblemer. Og disse er defineret ved, at nogle virksomheder ikke kan præstere et optimalt output grundet manglende arbejdskraft. Et sådan problem kan skabe inflation. Ved en stigende beskæftigelse har dansk økonomi nedtonet chancen for, at virksomhederne får dette slags problem. Så vi er i Danmark rent økonomisk bedre stillet end før. Som tidligere nævnt, at danskerne er klar til at forbruge grundet opsparinger. Dog viser bilag 3 en anden holdning. Her ses en tendens om, at danskerne har en lidt lempelig tilgang til deres økonomiske situation. I stedet for at bruge og udnytte de lave renter, så lægger danskerne i stedet lånene om og laver afdrag for at slippe af med gæld. Dette hænger i høj grad sammen med nedgangen i forbrugertillidsindikatoren. Så dansk økonomi er i fremgang, men det er forbrugerne nødvendigvis ikke. Jeg har en analyserende problemstilling, som lyder på, at hvilket syn på dansk økonomi kommer til udtryk. Og i bilag 1 og 2, i bilag 1 der opstilles 2 scenarier, hvor 2 givne virkeligheder omkring økonomien kan blive til en realitet. På den ene side har vi regeringen med et meget positivt synspunkt om, at eksportdrevet opsving vil drive vækst i takt med, at den globale økonomi genfinder sit fodfæste. På den anden side har vi bankerne og de mere skeptiske økonomer, som spår, at væksten i Europa er i kravlestadiet, og at det vil den blive ved med at være en årrække endnu. Og det er derfor alt for tidligt at snakke om eksportdrevet opsving. Man kan sige, at den virkelighed, som regeringen befinder sig i, henvender sig til efterspørgselssideøkonomien. Det er fordi, at den virkeligheden er meget opsat på de nuværende konjunkturer. Vi har altså her en virkelighed, som går meget i retning af en keynesiansk opfattelse. Deres fokus på efterspørgselssideøkonomien træder især i kraft i den energi, som bliver lagt i beskæftigelsen. Bankerne har her et udbredt fokus på udbudssideøkonomien, da de med en mere langsigtet blik ser over Europa og den generelle konkurrenceevne, som de så også her til siger ikke er kommet helt i gang endnu. Regeringens tiltag understøttes her af bilag 5, hvor Lars Rohde siger, at man skal sætte foden på bremsen på både finanspolitikken og boligmarkedet. Dette går stærkt imod den monetaristiske opfattelse om, at økonomien er selvregulerende, og herunder Adam Smith usynlige hold, der selv regulerer de økonomiske opsving. Altså har vi altså 2 syn på dansk økonomi. Vi har et syn på efterspørgselen og et syn på udbuddet. Til sidst har jeg, hvordan skal den danske økonomi være udrustet for fremover at kunne håndtere problemer. I bilag 2 der forklares om, at nye reformer har været med til at fremtidssikre den danske økonomi. Dette har blandt andet medført det her med finanspolitikken overordnet set er blevet holdbar i forhold til andre lande. Dog er der lige, at de her reformer de omhandler efterløn og pensionsalderen.
Særligt relevant er det at gribe fat i pensionsalderens udskydelse, da det er den aldrende befolkning og den store ældre generation, der tynger den såkaldte hængekøje nedad. Her nævnes i bilaget Frederik I. Pedersen, chefanalytiker i E-rådet, som siger, at en stramning i finanserne for at undgå det her underskud på 0,5% vil gøre de offentlige finanser overholdbare. Og det her underskud på 0,5, det er jo et tiltag, der er lavet i EU. Man kan således aflevere en check til den kommende generation, så de kan sænke pensionsalderen igen. Grundlaget for det er en meget stram finanspolitik. Relevant er det dog at forbinde i den her forbindelse at gribe fat i økonomiens effekter. Vi kan her tage fat i indkomst- og substitutionseffekten, som kan være med til at beskrive, hvordan danskere i fremtiden vil agere i forhold til de her pensionsalder, og i forhold til den her store check, som de får stukket i hånden. Som bilag 2 beskriver, ses allerede nu mange, som forbruger sin store opsparing, eller som bruger sin store opsparing på at forlade arbejdsmarkedet tidligt. Dette kan forklare via indkomsteffekten, hvor fritid vægtes over arbejde. Dette er et resultat af den store pensionsopsparing. For at danskerne i realiteten skal gøre, hvad regeringen håber, kræver det måske i højere grad en ageren efter substitutionseffekten, hvor at jo mere man tjener, desto mere tid vil man bruge på arbejdsmarkedet. Her kræver det måske en forøgelse af ancienniteten, altså sammenhæng mellem løn og alder, for at få danskerne til at blive længere på arbejdsmarkedet. Samlet kan man sige, at økonomisk vækst er en meget vigtig faktor for velstand, og dansk økonomi er på nuværende tidspunkt i fremgang, hvilket blandt andet kommer til udtryk gennem den lave rente og stigning af beskæftigelsen eksempelvis. Den stigende beskæftigelse betyder også en mindre grad af flaskehalsproblemer for virksomhederne, som bidrager til en lav grad af inflation. Dog kommer der overordnet 2 forskellige synspunkter til udtryk i diskussionen om den danske økonomis fremgang og fremtid. Regeringen har med et overvejende optimistisk opfattelse et fokus på efterspørgselssiden i økonomien, hvor de fokuserer meget på den nuværende fremgang. Bankerne Nykredit og Nordea har her til en anden opfattelse, så går mere på udbudssiden i økonomien og den generelle konkurrenceevne. Ifølge regeringen er finanspolitikken langtidsholdbar. Dette grundet, at fremtiden vil byde på en udskydelse af pensionsalderen. Dette kræver dog, at dansk økonomi skal udrustes med en høj grad af anciennitet, hvor substitutionseffekten her skal gøre sig gældende.